graviditetstrusse med støtte. Disse trusser er så behagelige, med let støtte under maven, fastere spænding omkring lænden. Benåbningen er skræddersyet så stor, at benene let kan glide ind til de sidste dage af graviditeten. Lavet af et blødt, sømløst, åndbart mikrofiberstof, så de vil være behagelige under hele din graviditet.